Mads Vestergren, Uglegårdsskolen. Vinder af Græds finalen. Yes. Mod Lille Næstved Skole. Og 1-0. Du scorer kampens eneste mål. Ja. Kan du fortælle lidt om det mål der? Ja, men det var et frisparksmål. Hvor at, jeg egentlig prøver at sparke den i korte hjørne, men den bliver rettet af og ryger lang i hjørne. Så, og så går den ind. Ja, er det en af dine egne, at du rammer, eller er det forsvarsmuren? Det er forsvarsmuren. Så sejler den op over målmanden? Ja, det gør den. Det så godt ud, det var slet ikke det, men... Hvad var egentlig planen, for jeg gætter på? Det var nok ikke planen. Jamen, det skulle have været ind over muren og i korte hjørne. Så målmanden, han blev lige fanget på det forkerte ben? Ja, det gør han. Ja. Ja. Og så tænker jeg lidt, at du burde måske nok have scoret et mål mere i dag. Ja, det gør det skulle jeg. Det skulle jeg. Kan du fortælle lidt om den situation? Ja, men det var, hvor en af vores andre spillere, han kommer ned på baglinjen. Og så spiller han tilbage til mig. Men så at jeg mistager mig fuldstændig. Og jeg så næsten ikke rammer den, faktisk. Der var faktisk ikke nogen målmand inden for stregen. Det var helt tomt målet. Ja. Fra ja, 5-6 meter. Så, men det var heldigvis nok dit ene mål i dag. Det var det. Tillykke med det. Tak skal du have.